der sker ligesom noget i mig, når jeg kommer på fodbanen og har en bold foran mig. Så jeg vil sige, uden for banen, der er jeg meget pædagogisk anlagt. Jeg er også uddannet pædagog og har, kan man sige, nemt ved at umgås mennesker og tager mig af, kan man sige, mine medmennesker. Men på banen, der sker der et eller andet i mig. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at vinde, så jeg er ligesom to sider af en person. Her det sidste års tid har jeg gået til en mental coach og gør det, kan man sige, en gang i ugen eller flere gange i ugen. Og det har hjulpet mig rigtig meget til, at når jeg har det her temperamentsfuld, som jeg har, når jeg ikke kan styre det, ligesom finde tilbage til, hvad er det, jeg gerne vil være for en spiller. Jeg vil ikke være en spiller, som folk ligesom er bange for at se, eller som kan man sige, at jeg er lidt utilregnelig på banen. Så det der med, at man har fået lov til at arbejde med sig selv, det kan jeg i hvert fald mærke, at det har gjort en forskel. Og det har heldigvis også fået positiv feedback på mine medspillere, at selvom jeg går meget op i nu, så er jeg lidt mere tilregnelig, end når jeg også er oppe i mit røde felt. Hvis jeg ikke havde mit temperament, så var jeg ikke blevet den fodboldspiller, og så langt som jeg er nået i dag, det var jeg ikke uden mit temperament. Så samtidig med, at det er en sværhed, så er det bestemt også en af mine store styrker, at jeg har det der gå på mig, og så ja, lidt temperament.